har tre spørgsmål, som er gode at stille i en jobsamtale. Men før du går i gang med samtalen, så er der et forberedende arbejde, som er væsentligt. Og det er i virkeligheden, at du bestemmer dig for, finder ud af, hvad er det væsentligste for dig at få ind i det her job. Er det en særlig kompetence? Er det en særlig personlighed? Er det en stemning eller et drive? Er det en, som er meget vedholdende, der skal eksekvere en masse ting? Eller hvad er det i virkeligheden, du skal bruge i det job for at få succes? Det skal du have gjort dig klar, før du møder personen, så du også gør det, kan man sige, neutralt tænkende. Og så er det det, du skal spørge ind til. Og så er der mine tre favoritspørgsmål ved siden af det faglige, ved siden af det indholdsmæssige. Jeg kan godt lige bare spørge folk, fortæl noget om dig selv. De åbne spørgsmål, de inviterer jo til, at folk selv vælger, og hvor de zoomer ind, så du får det frem, som de finder væsentligt. Så det er interessant, hvad de vælger at fortælle om. Det er også interessant, hvad de ikke vælger. Så det kunne være spørgsmål 1, fortæl noget om dig selv. Spørgsmål 2, det kan være, hvad har du lært af sidste job? Jeg synes altid, det er interessant at få frem, hvad er folks historie. Det er en anden måde at få historien frem på. Det er, hvad har de lært af det? Så ikke så meget, hvad de har gjort, men mere, hvordan er de blevet dygtigere? Og det tredje spørgsmål, jeg altid stiller folk, det er i virkeligheden, hvordan vil du skabe succes her? Så du har det her job foran dig. Hvad er din tilgang til at blive en succes her? Det er interessant at høre om folks tanker om succes. Det er interessant at høre også, hvad er det for nogle virkemidler, de vil sætte i spil. Det er interessant at høre, om de overhovedet kobler ind på ordet succes. Er det overhovedet deres indgang til jobbet eller hvad? Så hvordan vil du skabe en succes her? Hvordan vil du selv blive en succes i det her job? Det er også et godt spørgsmål. Held og lykke med dine samtaler.